Inden VM, der kom I jo med en lidt vag udmelding om, at I bare skulle være imellem de syv bedste. Men hvad mente du egentlig før VM om Danmarks styrke? Jeg synes, vi var rigtig stærke. Jeg synes, at vi havde holdet til at kunne gå hele vejen. Men problemet ved sådan noget, det er, at der er rigtig mange andre hold, der også har styrken. Vi kan se, at to favoritter til guldet er røget ud i Kroatien og Polen. Så det viser bare, hvor mange hold der er. Men hvad var målsætningen internt på holdet forud for VM? Målsætningen internt, det var jo at satse på nu den her semifinal, og så se, hvad det kan være til. Der er jo ikke nogen på det her hold, som kan stille sig tilfreds med at bare være med i mellemrunden, og så er det det. Synes du, det har været lettere end forventet at nå til semifinalen? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, at det har været rigtig hårdt. Jeg synes, at vi har kæmpet for at nå hertil. Vi har spillet fremragende, og jeg synes, det fortjente, at vi nåede hertil. Hvad tror du, det kommer til at betyde for jeres spil, at kampen flyttes fra Malmø til Kristianstad? Jeg tror ikke, det kommer til at betyde noget for vores spil, men jeg tror, det kommer til at betyde noget for opbakningen. Hvad betyder det for jer, at I får en mand som Michael V. Knudsen tilbage, selvom han måske ikke er helt 100% i topform? Nu må vi se, hvor langt han er nået. Han er en rigtig, rigtig dygtig stregspiller, når han er klar, og det håber han er. Går Danmark hele vejen til VM-finalen? Det gør vi.